Okay. Nu er vi på vej ned til sådan Afro. Og det er sådan en butik på Færøerne, for vi er på Færøerne. Færøerne. Ja, og prøv lige at se bjergene. Det er sådan... Ej, der er en legeplads. Okay, ja, det er meget sådan klemt, men der er ordentligt hyggeligt. Og sådan, man bor... Men vent, vi laver lige klip, når vi er kommet derover. Vi kommer nok også til at være sådan dernede. Og så løber vi lige lidt, fordi sådan... Prøv lige at se det der bjerg, det er sådan en giga. Parkour og bare der er sådan ret langt nede. Okay, jeg gør ikke det her. Okay, vi kan se afroen. Okay, mit kamera er lidt fucked. Ligesom mit hår. Vi kommer nok kun til at filme vores ansigter nu, fordi sådan, mit kamera er fucked. Jeg ved godt, jeg har sagt det mange gange, men det der er meget flottere i virkeligheden, end det sådan, så sådan tunker. Ja, nu bliver det nørdet. Okay, afro, det er åbenbart sådan en tankstation også. Hendes familie kommer fra Færøerne. Ja. Hvad hedder du? Ellen. Ja. Nu er vi på vej ind i butikken. Det minder meget om Danmark. Sådan, dem, der har det derhjemme. Men vi skal nok have måske den der og den der. Til betaling. Nu har jeg købt os tape. Altså, jeg købte den her, den koster 10 kroner. Vi har lidt mere. Time to the legeplads. Ej, mit hår er seriøst fucked. Parkour time. Så løber jeg lige på noget græs. Lige. Parkour time again. Ej, der står, Ellen ikke må komme ind. Ellen har seriøst problem med en dør. De er hængekøjer. Klatrestativ. Ej, helt klart den her. Helt klart den her. Okay, nu er det bare, hvordan man kommer derind. Den her vipper! Okay, nu har hun lige kastet chokoladen op. Okay, sådan... Hun har lige tabt sin chokolade. Er det der en flødebolle? Nu stjæler det. Wow, der var glat. Okay, jeg er lige ombestemmer. Vi sætter stadig. Jeg giver vej som en skole. Vi starter med den her. Okay. Knækker vi den lige. Og dem her. Vi kommer ikke til at tage sig til, at det bare normalt slik, der koster 10 kroner. Den her færøsk flødebold, tror jeg det er. Okay, jeg starter med at tage en fri. Okay, jeg starter bare lige. Okay, vi har fundet ud af, at det smager brunkager.